Kan jeg lige spørge, det er meningen, du godt må betjene den, ikke? Du er ikke bare en eller anden, der har fået to fadøl og tænkt, hvad fanden er det startknap? Jeg troede, det var bare, man måtte prøve det, jeg troede, alle måtte starte. Kæft, jeg skæver. Det der, det kan jeg lige så godt sige, det er det mest geniale, jeg har tænkt i rigtig lang tid. Hold kæft, der stikker af***, mand. Der stikker ikke af***, mand. Der stikker af***, mand. Okay. Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. Nå, jamen, hi fuckers og mobbers. Velkommen til en ny en her for Team Loud and Proud, og det her, det er Fylde Bølle, der vi sidder ved, ikke? Var det Fylde Bølle-ræs, det hed? Ja. Det her, det er Fylde Bølle-ræs, som er fucking tosset, level 5 milliarder, mand. Jeg er blown away. Vi faldt tilfældig over det her. Der var en, der gav os et heads up på det i går, på vores livestream. Og det her, det er kommende kår. Jeg ved slet ikke, hvad jeg lige skal sige. Det er eddermame gennemført fedt, det her. Det er simpelthen lige uden for den sjællandske by Føllenslev. Der laver man... Der laver man hvert år noget, der hedder Fylde Bølle-ræs, tror jeg det hedder. Som bare er tossede gamle biler, der bare smadrer løs på en bane. Ja, det er sgu for fedt, det her. Nå, husk at lean the fuck back. Og jeg glæder jer til at være med til Fylde Bølle-ræs. Og give lige skuddet til de sponsorer, der står i bunden her. Hvor kæft! Og oh, gud, der er hoppevog. Her skulle jeg nok have spurgt, om jeg kunne få lov at parkere. Jeg skulle også lige se, at det er godt, du parkerede heroppe, hvor du... Jeg holder ude på en mark, hvor min transporter sådan er halvt sunket i. Det er ikke så godt. Okay, der holder bare kampvogne og politibiler og alt muligt sindssygt her. Jeg kan lige så godt sige nu, vi kommer til at smøre jer ind i B-rulle. Fordi ja, der sker kraftedt meget her egentlig. Der går en brandslukker. Høj! Nej, i hvert fald vær lige lille eller andet. Det er kongen af Kåre, mand! Hvad så? Hvad sker der, ven? Så kom I sgu alligevel! Det kan jeg fandme love dig, mand! Hvor meget af det hele udfører du med åben motor? Det hele. Hvordan kan du se noget? Jeg har et lille hul der, eller så er der en lille revne. Så det bevidst, jeg kunne se. Er det bevidst, du kører med den åben? Nej, den fløj op. Nå, okay, jeg skulle lige til at sige. Jeg har ikke fået sat låsen på. Men det er godt at have et hul, hvis det sker. Ja, det er nøjagtigt. Så for at helvede, nu dør vi ikke. Det er storesøster. Ja. Meget stolt storesøster. Meget stolt storesøster. Jeg kunne heller ikke komme ind den. Jo. Kan jeg lige høre, er det dit mekaniker-team, der er i gang lige nu? Ja. Det er kære storebror og min svoger. Nå, jamen, hej, hej med jer. Hvornår skal du køre igen? Skal køre 6. hit. Det er kl. 12. Okay. Hej, hej. Hej. Kan jeg lige høre, hvem ejer dette fantastiske køretøj? Bror. Er det noget ekskæreste, eller hvad? Ja, ekskone og ekskæreste. Ja, du er bare sådan, fuck det. Nej. Det der, det kan jeg lige så godt sige. Det er det mest geniale, jeg har tænkt i rigtig lang tid. Og vi er alligevel ude til en del af de her ting, men det der, det er fandme sjovt. Dengang vi parkerede, så spurgte de, at der er fandme en, der kører i en ligevogn, mand. Så gik lidt, der er fandme en kist i. Bare patter og halsbånd, jeg kunne godt. Altså. Og vi ved nu, at puls ikke er nødvendigt på mand.
Jeg kan fornemme, at det her det er et rigtig godt tidspunkt at tænde kameraet på. Vi har spist morgenbrød på den. Vi har siddet og skåret franskbrød ud og spist morgenbrød på den. Hvor nu er jeg jo meget jyde. Hvor har I kørt fra, siger du? Fra Høve. Høve? Og til Føllenslev. Hvor langt er der? Der er forholdsvis langt. Det har taget 2 timer og 27 minutter. På den der? Den kører 5 km i timen. Modtaget. Men har det været fedt? Ja, det er totalt fedt. Har I tænkt jer at køre den tilbage, eller tage den på trailer? Vi lader den stå her, så henter vi den i morgen, fordi... På trailer? Ja, procenter og... Der er lidt procenter nu. Ja. Men hvis vi... Hvad kører den til den cirka? 5 km i timen. Vi kører klokken 8 i morges. Jeg blev hentet klokken 7 i morges tid, og så kørte. Kan jeg spørge, var det god morgenbrød? Det var franskbrød og ost og lever. Ja. Det er pisse fedt. Og så på faren, jeg kan næsten ikke forestille mig, hvor mange var I afsted? 5. 5 makker? Ja. 2,5 timer. Ja. Der er transportskilt og tager helt lortet, så hvis det begynder at regne, der er ikke nøjt. Ej, kæft hvor det er gennemført, mand. Nu er det jo de her grønne tider, så jeg er jo nødt til at spørge, hvor langt går sådan en på literen? Alt for langt. Alt for langt? Der er ikke en særlig stor tank. Vi kørte hele vejen, vi kørte hele Faxel rundt en hel weekend på 3 dage. Vi tankede den én gang. Vi for det ikke som er løgn, så lavede vi en livestream i går, hvor der var en af i livefeedet, der lavede den. Skal I så til, hedder Følge Bølle? Ja, det hedder Følge Bølle. Ja. Skal I så til Følge Bølle, og så fik Mads spildt mig ind, at det hed flødebolleræs, og så er jeg sådan lidt, hvad fanden er det? Jeg er halv ordblind, men så læste man lige hurtigt, der står flødebolleræs. Jonas fra Dansk Asfalt, han har pladsen her. Det er hans kampvogn, der holder. Det er hans kampvogn? Ja. Han er ligeglad. Jeg har fandme meget af en kampvogn. Det er pissefedt. Ja, men det er værd at komme og se hver år. Det bliver vildere og vildere. Og det, nu har vi igen, vi er kommet gående, da heatet lige sluttede. Så vi er ikke engang nyt racet endnu, og jeg er allerede helt op og stået over det. 2 timer og 27 minutter, det er skrevet på her. Den er simpelthen, rekorden er krasset ind. Det er den. Miki, Joachim, Thomas, Oliver og Silas. Yes. Jamen, boys, tusind tak, fordi vi må se, hvor det er krasset. Tak for det. All the barricades, I wanna know why they hold me back. Need a miracle to break me through, but I won't get that. If I was a real wonder, then I could save me from turning around, lift me off the ground, and one day I'm free. Yeah, I wanna be a real wonder. Heaven lift me up from under, wishing I could be somehow stronger now, so I can fight. Han klarer den.
34 til at nok. Kan jeg lige spørge, det er meningen, du godt må betjene den, ikke også? Du er ikke bare en eller anden, der har fået to fadøl og tænkt, hvad fanden er det startknap? Jeg troede, det var bare, man måtte prøve det. Jeg troede, alle måtte starte den. Hvem er det, der har fødselsdag i dag? Mig! Nå, det er Mads, ja. Det er ikke Mads. Kan du ikke lige at skyde Mads? Han har faktisk været lidt træls gennem længere periode. Okay. Nu gør den det selvfølgelig. Men så begynder... Ja, det der. Er det naboerne, eller hvad? Naboerne, the original shitbox. Han har kørt helt det her, fordi jeg skulle op og holde det simpelthen. Shitbox, det. Må lige mærke gearsangen, det kan et eller andet. Åh, kæft, det er fedt, mand. Men hvem er det, der ejer den, siger? Nå, det er dig, der ejer. Okay. Jeg synes bare, at de snakker, som om det var en, der ikke var her, du ved. Nej, jeg tør bare ikke sige, det er fordi, han er kæmpe fan. Han er starstruck. Det er fandme det sidste, man skal være, det lover jeg dig. Det er... Kommer der med at tage sig bryst og sådan noget, der er der evigt. Nej, det må man meget gerne være med, faktisk. Så er du ligeglad, så er du bare at fyre den af. Jeg tror ikke, vi kom ind ned, så vi tog en rund arm, før jeg kom ned og holde. Jeg er glad for, at jeg ikke har sat ting i sig i bunden. Man kan sige, det positive er, at du kan ikke rigtig tabe bagkofangeren. Det er sket. Åh, kæft, mand. Og så lige nummerpladen ned og sidde der. Kan du godt slippe afsted med det der? Ja, det er sygt godt. Jeg blev stoppet her i... Det sjove er, at vi har jo altid hørt, værende fra Jylland, at politiet herovre er jo meget mere large. Jeg blev så stoppet i går på vej til Slagelse af os to meget unge betjente.
Og der bliver jeg kaldt til syn, fordi at hun ikke kunne få en finger imellem mit fordæk og skærm. Ja, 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 selvfølgelig. Så det var meget underholdende, men ja, det bliver lige... Ja, det blev lige... Det blev lige frisk nok, det der. Heldigvis var de fine nok. Altså, du ved, der var lige... Der var lige 15 sekunder, hvor jeg synes, hun måske lige... Var lige på nok. Så spurgte jeg hende. Bare, altså, stille og roligt, siger, hvad, du ved, hvad fanden skal attituden til for? Vi skal lige være enige om noget. Fair nok, at du vil kalde den til syn og alt det der. Men der er jo ikke noget ulovligt ved det der. Det er det der, fordi om lidt, så kan de det springe. Så har vi en færdsulykke og alt muligt andet. Jeg gider ikke diskutere det. Okay. Fordi det er simpelthen rent sikkerhedsmæssigt i forbehold til det. Jo, men så er du jo nødt til et eller andet sted at vise mig i lovgivning, hvor der står... Det behøves jeg jo ikke. Jeg kalder din bil til syn, og så må du klage over det, hvis det er det, du... Nå, jeg har ikke tænkt mig at klage over det. Det har noget at gøre med, for det første er jeg ikke helt sikker på, at jeg forstår attituden lige nu. Så siger jeg, jeg har spurgt hende bare stille og roligt, må jeg godt spørge om noget, hvad skal den attitude til for? Og så er det som om, at så kom hun lige lidt ned, og så kunne vi snakke, ikke? Og... Ja, men det er sjovt, men... Og der er faktisk... Altså, jeg ved ikke, om det er anderledes over i Jylland, men der er sgu mange af dem, der har en attitude, især her på landet. Ja, ja. Jeg ved ikke, jeg tror også, der er mange knaller, de ligesom skal stå og deal med, ikke? Ja. Der er meget ballade med det der. Han klappede lige sædet tilbage. Han gav ham en fuld fadøl, så jeg holdt fadøl, og så klappede han sædet tilbage igen. Batteri i kameraet, og der kunne jeg se, at transporteren bare stod og sank mere og mere i den mark, så nu holder jeg altså der. Fordi det altså var min bekymring af, at jeg til sidst slet ikke ville kunne komme ud, hvis vi blev her en time eller halvanden mere. Så sådan blev det nu. Kommer du overhovedet ud at køre? Der er bare nogle gange, så må man erkende, der er folk, der er bedre end en. Så jeg har hugget op med rigtig professionel FPV-drone. Vi skal nok lige komme med linker og alt sådan noget, det kan jeg meget til at smide ind her. Han har lige fået vores SD-kort og lige tager en runde og sådan noget. Han er lidt bedre styr på det i forhold til, hvordan jeg kunne følge med bilerne igen. Jeg har også kunnet være i gang 3 måneder, det bliver man fandme heller ikke verdensmester af. Men han kaster den drone rundt, som om at det var han bare født med. Så nu har jeg ikke lige fået navn og alt det der, men igen, kæmpe skud til ham. Og tak fordi vi lige måtte smide vores SD-kort i og det hele og sådan noget der. Hvis man er vild med FPV-dronen som jeg er, så gå lige ind og følge om. Martin smider det hele ind her. Så, men han kan nogle ting. Fuck, det er professionelt. 3, 2, 1, go!
Åh, rustvognen er deroppe. Kom med godt op. Der bliver skubbet lidt. God rundt lige at få det på kamera, Mads. Den går bare på, jeg tror den går på 3 cylinder. We grew apart, I made a mistake, but I'll try to make it up to you, my darling. Men kører der nogle af de allerbedste kører på Vestjylland? 3, 2, 1, go! Og det er mærkeligt 3'eren, der er plads i dag til 3, 4, 5. Og der bliver kæmpet. Det er godt gået ind. Og 3'eren mister den næsten. Oi. Det er forbudt for børn det her. Hold jeres børn for øjnene. Det der sker nu. Nej, han bliver kørt helt ud. Det er Dennis. Dennis, for fanden. Du skal holde den på ringen, hvis du skal vinde. Nu kører han ind i dækket. Hahahaha.
Det er hårdt at gøre klar til at vinde hele lortet. Ja, det kommer ikke til at ske. Nå. Jeg kan vinde bedst udklædning. For vi er kun to, der klæder os ud jo. Og vodka. Ja, jamen det er da også en perfekt start. Det er fordi, man skal huske en brandslukke jo. Ja, jamen der ved alle også, at vodka det er, slukker alt eller... Noget. Eller intet. Hverken brand eller tørst, eller det er faktisk noget værre lort. Brændsang. Ah, nej. Jeg prøver bare altid at være så hyggelig. Han har sat det der op. Så skal vi passe på, hvad vi siger. Kæft, jeg sker med s***. Hvorfor? Hvor kæft, der stikker mand. Der stikker ikke her, der stikker f*** herinde. Så har vi fået kamera på der, og der er kamera der for Martin af. Så. Så lad os prøve det. Så vi lige har rettet banen og gjort klar og taget sammen, og så er vi klar med semifinalen. Hvem ikke til at rende rundt i kjole? vores GoPros, hov, for delen, rejser lige op igen. Vores GoPros blev kørt ud, nu bliver de gået ind igen. Ja, det var en kedelig omgang. Perfekt, mand. Lorte omgang. Du har fået god røv til sidst. Det er det vigtigste. Jeg gik og filmede. Ja, så kan alt andet, det kan være lige meget. Ja, fuck det, bil og alt muligt. Ja, ja. Bare der lugter det, så er det okay.
pose. Det kan jeg nå. Nå, jamen herfra, Følge Bølle Ræs. Det er et fedt navn, kan vi lige tale til det? Navnet, herfedt. Stedet, herfedt. Op for helvede. Stedet, herfedt. Menneskerne, fucking crazy. Altså prøv bare at se den her speaking of Jeep, der kommer her. Man føler, man er i Texas. Hvad hedder det? Det har været en kæmpe, kæmpe oplevelse. Kæmpe skuldet ud til strande.fpv for at hjælpe os med FPV-skuddene. Det var som om, vi havde FPV-dronen med og var sådan lidt, nå Mads, gør du lige et eller andet, så vi ham flyve FPV, og så vi sådan lidt, det tror jeg bare, vi dropper, for han hedder med en bil. Så ja, kæmpe skud til ham for, at han ville tage vores SD-kort med op og gøre lidt der. Det var kraftedeme fedt, og har gjort, at vi også kunne få nogle rigtig, rigtig syge skud ind i det her. Og ja, tak til alle her for at tage super godt imod os. Det er første gang, vi er her, og bestemt ikke sidste gang. Og I bør helt sikkert lige prøve at holde øje med Følge Bølle Ræs. Jeg ved ikke, om det er standard er i den her uge og den her lørdag. Men prøv at tjekke det ud, for det her det er eddermame turen værd. Og max hyggeligt, og der er plads til alle størrelser. Og det er gratis. Jeg vidste ikke, at der var noget i Danmark nu om dagen, der var gratis. Det er gratis. Hvis du er enlig mor eller et eller andet, tager børnene med herud. Simone har lige været her, ungerne har fået en kæmpe oplevelse. Det er gratis. Det er sindssygt. Jeg er helt oppe at køre over det. Man kan endda sidde ned gratis. Det, og stolene er gratis. Alt er gratis. Ej, maden er ikke. Men hoppeborgen er også gratis. Går jeg ud fra. Jeg er ikke lige værd i den, men den er gratis. Aha, Annika. Ja, hoppeborgen er gratis. Det var første, jeg tjekkede. Så ja, giv lige noget kærlighed til de sponsorer, der står her, der er med til at gøre, at vi kan gøre det her. Og så bare husk, pas på hinanden. Spred noget kærlighed. DFGN. Du er fucking god nok. Give me something. Our time.